Så er det lige om lidt, at vores åbent hus, det er åben, fordi klokken er 10 lige om lidt, og det betyder, at folk begynder at stille roligt komme. Den her video, det er bare, at vi render rundt og hygger og nyder faktisk, at vi har holdt åbent hus. Til jer derude, som har været med, I får muligvis en mulighed for at se jer selv i den her video. Og det er skønt med alle de her dyr. De er også i gang med lige at sætte foodtrucken op, så det skal også gøres. Ronny Garner og Thomas Jones kommer senere, og svanerne er pisse irriterende, som svanlig. Tulle render ordentligt og tjekker op, ligesom jeg gør, om der lige er noget, der skal fikses, inden vi rigtig åbner op. Hvad så, YouTube? I dag der skal vi holde vores åben hus, så vi har en helvedes masse mennesker, der allerede har besøgt os. Og vi filmer jo så igennem hele de her to dage, som vi nu har holdt åbent hus. Og så siger vi jo hej til alle de dejlige gæster, der har valgt at komme. Så lad os komme rundt og se og hilse på folk. Hej folk! Halløj! Halløj! Hej! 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 Halløj! Hej! Det er også ren magi. Tryllesatser, han kommer også forbi. Hold godt øje med fingeringen. Sådan, mine damer og herrer. Rigtig god dag. Husk at like. Det dufter altså godt, man. Ja, det er altså sindssygt godt. Jeg blev lige sulten der. Sig hej til YouTube. Hej. Hej YouTube. Kan I huske mig? Ja, det er at vise dyrene. Nu skal jeg også vise dyrene nu. Mange alpakker her. Seps alpakken her. Jeg er ked af, at Joanne er ikke her. Men alligevel. Det er en ny alpakke her. Næste. Ja, ja, det er jo godt, at jeg lige kunne få det med, ikke? Har vi alpakaer herovre? Klokken er nu 1 minut over 10. Og der er allerede kommet mennesker. Det er meget sødt. Jeg tænker, jeg lige holder her et par minutter for lige at smide det der anlæg af, jeg har om bag bil. Okay. Det skal lige siges, Ronny Garner er nu fra Sjælland, så det var meget imponerende accent. Når du kalder mig Damon for McBacon, jeg vil altid holde din hånd. Og det er selvom du lidt for blå.
Hej alle sammen. Og nu er du også med på YouTube'en. Hej. I don't tell you all the time you had my heart a long, long time ago. In case you didn't know, you got all of me, and I belong to you. Selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Ja, det kommer næste weekend. Du kommer med på YouTube'en. Hej YouTube, subscribe! Husk at subscribe! Altså, der hørte I det selv lige. Hop lige en gang ned, og så trykker I lige på abonner. Det koster jer ingenting. Det burde ikke hedde subscribe, det burde hedde follow. Men sådan det er jo. Nu er Thomas Jones også kommet. Hvad synes du, Ronny? Var det hyggeligt? Jeg synes, det var super fedt. Altså, de var jo glade og tilfredse, og de var med og dansede det hele så. Ja. Lækkert! Det var perfekt. Ja, det er dejligt. Og nu skal jeg pakke sammen, fordi tryllekunstneren, han... Hvis jeg ikke pakker sammen nu, så tryller han mig og mit anlæg væk. Oh. Så jeg skal skynde mig lidt. Ja. Hvad sagde du gerne vil? Oj! Jeg vil gerne være på YouTube. Det vil jeg også gerne. Jamen, det er du også nu jo. Husk at subscribe! Ja! Og Tulle, hvad er... Altså, er du bare sådan en... Jeg sidder bare og joiner alle. Husk at subscribe. Ja! Hej! Ja. Hvad for noget? Morten, han siger, han er nervøs. Jeg forstår ikke, hvorfor. Hvorfor er du nervøs, Morten? Han siger, der plejer slet ikke være så mange mennesker, når han skal lave det her tricks. Det er lidt klart, fordi der er kun mig, når vi øver. Morten, vil du ikke vise dem, at du kan hoppe fra snor og hele vejen over på snoren? Herover. Kun hvis publikum tæller til tre. Ved I hvad? Det er jeg sikker på, at jeg kan få dem til, Morten. Publikum, tæl til tre, og så hopper Morten fra den snor herover i højre side og hele vejen over i venstre side. Og vi er klar. 1, 2, 3. Ja, ja tak! Mine damer og herrer, giv Morten et rigtig smål. Vend mig om. Nej, du vend pinden om. Vender jeg pinden om? Nej, vend den om. Hold op, det er for grineren det her. Nej, den her vej rundt. Yes. Det sker ikke noget. Hvad for noget? Skal jeg gå den forkerte vej en gang til? Nej! Sådan! Prøv lige at vende lidt, Morten. Hvad er det, du laver? Han har min humor. Hvad for noget? Hvordan? Han improviserer. Hvordan gør han? Det har vi altså ikke øvet. Han kan hoppe herfra, herover, herfra, derover. Men ikke ind til midten, Morten. Hvordan har du gjort? Hvad? Det ved du ikke, at du gerne hjem. Du kan ikke komme hjem i midt i et show! Hvad? Går du, hvis de ikke klapper? Øj! Det er da, hvor du er helt i Morten! Mine damer og herrer, Mortens
aller sidste nummer. Han kan lave en salto. Er I klar? Lad trommevirvel på lårene. Hopla! Yeah! Giv lige Morten en stor hånd. Subscribe til Sebastian. Ja. Husk, subscribe. Ja, det så. Alle ja. Der gerne mærke efter. Det er der ikke. Er du sikker på, at du tager ned igen? Er der slet ingenting derinde? Det er din hånd. Hej YouTube. Ja, det er godt. Husk at like og subscribe til Sebastian Bach. Subscribe til Sebastian kanal. Hej. Nu er du også med på YouTube. Og mor er også med på YouTube, hun bælder sig selv i røget før. Det hørte vi ikke. Subscribe og like. Subscribe til Sebastian Bach. Vi ses derude. Og altså, alle kan vel huske Ian. Altså, det er den dreng, der har lavet de her klip her for sidste. Hej. Og jeg vil gerne vise jer flere fugle eller sådan noget. Kom med mig. Okay, så vent. Hold up. Wait a minute. Jeg beklager alle sammen, det er ingen fugle der. Vent lidt. Oh, jo, det er fugle. Kom. Og se den lille kænguru der. Den er så sød. Mega sød. Ikke? Super. Fugle der. Magefinke. Der. Det der kanerige fugle. Zebrafinke. Risfugle. Diamantdue. Jeg forstår det ikke, hvad det er. Det skal nok slettes. Nej, det skal ikke glemmes. Det bliver. Og jeg elsker dig. Det er godt. Hej. Seb? Ja? Hej. Hej. Like og subscribe, så ses vi i næste video. Husk at klikke på den her video, der er her. Hej!